Internet red spy into base. En rød spy basen? Hop, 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 hop. Skub mig, general. Hey, lidt hjælp her. Til side, dreng. It. Incoming! Hey, den er stadigvæk. Gentlemen. Nå, drenge, hvordan går det ellers? Det går fint, dreng. Det går fint. Nå, fortæl mig. Har nogen af jer dræbt en rød spy? Ingen af jer? Så har vi et problem. En kniv. Et stort problem. Jeg har dræbt 10.000 røde spies. Plus dig. Du er ikke min ven. Det kan godt være, at jeg ikke er din ven. Eller din bedste ven. Eller noget andet. Men jeg har noget at sige til dig. Hvad prøver du at sige nu? Nej. Han har knippet din mor. What? Det er rigtigt. Han har knippet din mor. Beep! Ass. Så vågn op, dreng. Han har gjort noget, som ingen spy nogensinde har gjort. Bror, det se det her. Shit. Giv me that! Den røde spy er genial. Han har gået forbi alt. Især vores ingeniør. For den viser vi her. Center down. Han har gjort noget. Han har kommet forbi vores sniper. Især, han kunne være en af os. Nej. Det kunne være dig. Det kunne være mig. Og det kunne da være. Wow. Hvad? Har du et problem med det? Det er en rød spy. Nå, han forvandler sig til en rød spy lige om nu. Eller det... Se rød. Nej, blå. Så nu har vi altså et problem. Et stort problem. Nå, hvor tror du den røde spy kunne være henne? Måske om bagved dig. My petit chauffeur.